Max Hovedskov, administrerende direktør i Sydjysk Sparekasse. Du har lige været på isen og præsenteret et nyt arenasponsorat her. Kan du fortælle lidt om jeres bevæggrunde for det her sponsorat? Ja, det er sådan, at vi begge sparekasser i årene tilbage har samarbejdet med Sønderjyske Ishockey. Og det er vigtigt for os, at vi kan give noget tilbage til det lokale samfund, som vi er en del af. Og det mener vi kan ved at støtte op om ishockeyholdet her. Og så er det selvfølgelig også vigtigt for os med et nyt navn, en ny sparekasse, at vi kan få slået det her navn fast i vores lokale område. Og det synes vi også, vi opnår med det her referat, eller hvad hedder det, sponsorat. Ja, men du kender jo arenaen for Frøs, og så er der også bror af sparekassen nu her, Lars Christensen, direktør. Kan du fortælle lidt om hvad det er for en størrelse, den her syge sparekasse, og hvad den her fusion, den egentlig handler om? Jamen, årsagen til fusionen er helt klart, at vi vil sikre en lokal sparekasse her i det syd- og sønderjyske. Også lang tid ud i fremtiden. Det kunne måske være lidt svært, hvis vi var blevet hver for sig. Så vi sikrer en rigtig god sparekasse for de syd- og sønderjyske kunder, både privatkunder og erhvervskunder. Og nu får vi en størrelse på 230 medarbejdere, lige knap 4 milliarder i udlån, 8,5 milliarder i indlån. Og en rimelig god indtjeningsevne, og ikke mindst en kapitalbase, der siger Spar 2 til det hele. Vi er virkelig godt kapitaliseret. Så vi har et ganske, ganske godt udgangspunkt for at kunne støtte op omkring det lokale erhvervsliv og de private kunder i Syd- og Sønderjylland. Og der må man vel også sige, at Sønderjyske som størrelse passer meget godt til det område, I dækker sådan rent geografisk. Vi har jo ret meget det fælles geografisk, så ja. Og nu står vi her i pausen efter første periode, Sønderjyske 4-0. Det er ikke sikkert, at det bliver med at gå så godt, men man må sige, at den her nye arena, den har fået en fremragende start. I har siddet og set kampen, eller stået op i skyboxen, og det er jo også en af de gode, I har ved det her sponsorat, I har en skybox. Hvad siger I til de første 20 minutter af oplevelsen til nu? Jamen, altså, vi kan jo godt røbe, at vi har kolleger med fra konkurrerende sparekasser helt op i Nordjylland, der er OB-fan. Det kan ikke være meget bedre, end det er i aften. Han skammer sig og prøver at gemme sig derop, så det kan ikke være bedre. Vi håber, at det fortsætter på den her måde kampen ud. Det har været en ren fornøjelse. Vi siger tak. Selv tak.